Hej, mit navn er Christian Willumsen, og mange tak, fordi I kommer til det her webinar her til morgen. I dag skal vi tale om, hvordan man integrerer AI i produkter. Jeg har lavet følgende agenda. 1. Jeg laver en kort introduktion til, hvad AI og kunstig intelligens egentlig er for noget. Derefter vil jeg komme med nogle eksempler på, hvordan vi har arbejdet med et konkret case. Og derefter vil jeg vise, hvad for nogle udfordringer man kan have med at implementere AI, men også hvordan vi overkommer dem. Og så, hvordan man får succes med AI i produktudvikling. Til sidst slutter vi af med en Q&A-session, hvor at vi kan gennemgå nogle af de spørgsmål, som I måske har. Er AI, og hvorfor AI? Nu vil jeg prøve at forklare med nogle simple eksempler, hvad AI er for en størrelse. AI differentierer sig fra almindelig softwareudvikling fra at være lærende. Klassisk softwareudvikling, der har man normalt noget data, som man bruger nogle regler ovenpå, og ud fra det kommer der et eller andet resultat. Det vil sige, at man bruger regelstyret computation til at komme frem til nogle resultater. Det er lidt anderledes med maskinlæring, hvor vi faktisk smider noget historisk data ind, og så hvad for et resultat der egentlig var på baggrund af det historiske data. Man kan kalde det her reverse engineering, men det betyder også, at man får en model, der afspejler sig af de resultater, der er blevet lavet historisk set. Undersøgelse, hvor kunderne udfylder et eller andet spørgeskema, og ud fra det her spørgeskema er der nogle regler og nogle vægte osv., og så beregner man så kundetilfredshedsscoren. Med maskinlæring, der bruger man data fra historisk data fra tidligere kundetilfredshedsundersøgelser, hvor man kigger på, hvilke svar har kunderne givet, og hvad var den egentlige kundetilfredshedsscore. Og ud fra det, der mere eller mindre reverse engineer man de her score til at lave en egentlig model. Det vil sige, at man så senere vil kunne ud fra de her kundetilfredshedssspørgeskema-data, vil med modellen faktisk kunne lave en score. Og det, som en maskinlæringsmodel kan, det er at være mere præcis, plus at den ændrer sig i forhold til, hvordan nuancerne ændrer sig med tid. Så grundlæggende kigger vi på programudvikling, der har vi noget input, og så har vi et program, så beregner vi på noget, og så får vi et resultat. Med maskinlæring, der kigger vi på de historiske data, ud fra hvilke data er der blevet lavet nogle beslutninger. Og så har vi så input data, og vi har beslutningen, og det putter vi så ind, og så træner vi en model, således at ud fra hvilke data, der kommer ind i modellen, kan vi beregne, hvad beslutningen vil være. Rent praktisk, for at gå lidt mere i dybden, så tager vi typisk alt det historiske data, vi kan finde, og se, om det her var for eksempel en succes, eller ikke så stor en succes. Det vil sige, at vi har input data, og så har vi et resultat. Der tager vi så 70% af de her historiske data, føder det ind i maskinen, og så bruger vi de resterende 30%, hvor vi faktisk kender resultatet, men det giver vi ikke maskinen. Vi spørger bare, hvad vil du tro resultatet vil blive? Og vi har jo resultatet, og så kan vi sammenligne og benchmarke, og så ser vi så, hvor god modellen egentlig er. Så i bund og grund er det, hvad maskinlæring er. Jeg vil sagtens komme meget, meget længere ind på det, men så må vi tage et møde omkring det lidt senere. Hvad kan man så bruge maskinlæring til i software? Når man kan bruge det til at lave meget, meget mere præcise personificering og anbefalinger til kunder. Hvor man typisk med regelsæt måske har en kundegruppering, måske har man 5 forskellige kundetyper, og så skal man passe ind i en af dem her. Men det kan være, at man måske ligger på balancen mellem kundetype 2 og kundetype 3, hvor man så med maskinlæring faktisk vil kunne være begge dele.
Så den er meget, meget præcis. Det er ligesom at forestille sig, at man har en digital opdeling og en analog opdeling. Og maskinlæringen er meget, meget tættere på den analoge opdeling. Med det, vi kalder Natural Language Processing, som er, I har garanteret hørt om den store chatbot, der er derude, ChatGPT. Så nogle lignende ting ved at kigge på beskeder, kategorisere de her beskeder, behandle de her beskeder, hvem skal svare på en e-mail, hvordan er det for en nuance af sprog, kunderne bruger, hvad er det for en nuance af sprog, vores medarbejdere bruger, og så videre. Det er også meget godt til tale- og billedgenkendelse. Det kan enormt nemt identificere et produkt, en vare. Det kan finde ligheder mellem forskellige billeder. Og det kan også bruges til at lave rigtig god analyse og forecasting. Og så selvfølgelig optimere processer. Det er næsten en no-brainer. Et eksempel fra virkeligheden er, hvor vi har arbejdet med en kunde på at se, om vi kunne bruge kunstig intelligens til at optimere indsamlingen af fundraising. Der kom Better Now til os, og ville se, om vi kunne bruge maskinlæring til at få de her donationer til at blive større. Jeg vil ikke gå ind på alt teksten her i det her slide, men jeg vil gå ind på, hvordan vi egentlig gjorde. Og I vil lægge mærke til, at det jeg talte om først, hvordan vi kunne bruge kunstig intelligens, er præcis den metode, vi brugte her. Så det vi havde en hel masse fundraiser, som de faktisk allerede havde lavet, hvor vi havde, hvornår startede fundraiseren, hvad for noget tekst var der skrevet i fundraiseren, hvor mange beløb kom ind, hvordan kom de her beløb ind, hvad var det beløb, man selv startede fundraiseren med, og så videre. Så der er en hel masse datapunkter, som vi allerede havde. Så går vi så ind og kigger på, hvad er det egentlig, vi vil optimere på? Ja, vi vil godt optimere på, hvor stort et indsamlingsbeløb vi kan få. Hvad var målet, og hvordan nåede vi det her beløb? Det gjorde vi så ved at igen tage alt det her input data, som I kan se på over på etteren, og så kiggede vi på historisk, hvem havde så samlet mest ind, hvem nåede målet, hvem nåede over målet, og hvem nåede under målet. Det vil sige, at vi har alt det her input data som tekst, og hvordan tidslinjen har været, og så har vi så det beløb, der egentlig blev samlet ind til sidst. Så det var det, vi ville optimere på. Så det førte vi ind. Der var selvfølgelig nogle fundraiser, der var bedre end andre, og der var nogle ret interessante resultater her. Så det vi gjorde, det var, at vi fandt ud af, at der var nogle fundraiser, der klarede sig bedre end andre. Men så ved hjælp af den her model, vi havde trænet, så kunne vi også gå ind og se, hvad var det for nogle parametre, der egentlig drev, at nogle fundraiser var bedre end andre. Havde det noget at gøre med, hvordan man skrev sin tekst til fundraiser, hvor meget man skrev, hvor lidt man skrev, havde det noget med at gøre, hvad for nogle beløb man puttede ind, og så videre. Og hvordan så hele den perfekte tidslinje ud. Hvor lang skulle mit fundraiser-periode være? Så ved hjælp af maskinlæring kunne vi gå ind og sige, ikke kun hvad for nogle parametre, der var vigtige, men også hvordan man egentlig skulle gøre det her, og hvornår man skulle gøre det. Det vil sige, at Better Now nu har en maskine med kunstig intelligens, der prikker dig på skulderen og siger, hov, det her, så der skal du måske skrive noget mere tekst. Her, de der 50 kroner, du selv lagde ind, det skal du måske lige op til 300 kroner, eller hvordan det nu må være. Summa summarum var, at de nåede en forøgelse af det, deres gennemsnitlige fundraising var på med 45%. Og det må man sige er ganske fint. Det høje mål, som de faktisk havde i starten, eller vi sammen havde i starten, det var, hvis vi kan forøge vores fundraising med 25%, så ville det bare være super. Så jeg kan forestille jer her, at business casen næsten gav sig selv. Og det fine ved sådan nogle her, det er jo et meget, meget datadrevet projekt, det er, at man i løbet af processen kan se,
når man den her business case, den giver næsten sig selv. Det er en no-brainer, vi bliver nødt til at gå i gang. Mange af de projekter, vi går i gang med, altså de har en return of investment på 1 eller 2 måneder. Så det kan godt betale sig at gå i gang. Og det, der så også sker, når man går i gang med at arbejde med kunstig intelligens, så får andre medarbejdere også øjnene op for det og siger, kan man måske også gøre det her og det her og det her. Så det katalog af use cases, I får fremadrettet på AI i jeres produkter, det vil langsomt gro, eller hurtigt gro. Nogle andre resultater fra virksomheden, det er fra forskellige projekter, som vi har været inde og arbejde på. Jeg vil ikke gå ind på direkte de enkelte cases, men I kan se for eksempel, man kunne reducere brændstofforbrug, man kunne effektere, hvordan fabrikker fungerer, altså et højere OEE, reducere reduktion af CO2, bedre identifikation af svindelsager, hurtigere plukketid, have mulighed for at have en mindre flåde, øget salg og øget forecasting. Og i softwarevirksomhedsregi, så var der også meget hurtigere fejlfinding og løsning, altså finde en root cause, når man skulle finde ud af, for eksempel en opgradering, hvor er det den røde tråd, den knækker. Hvor skal jeg så starte? Det er selvfølgelig altid svært. Jeg er sikker på, at jeg allerede har en roadmap for 23, 24 og 25, og alle har masser at se til. Det er normen. Men der er mange forskellige steder, vi kan starte på. Det her, det er ikke en ting, der kommer til at kræve alt for mange ressourcer fra jeres side. Vi har et stort hold af data scientists, der er villige til at hjælpe jer i gang. Så hvad er det typiske indhold i en AI-model? Jamen det kan være sådan nogle klassiske data som kundedata, økonomistyringsdata, det kan være geografi på, hvor kunderne er, det kan være brugen af jeres software, brugen af jeres ydelser. Jeg er sikker på, at I har en masse data på, hvordan jeres kunder bruger de her data, men også de data, som egentlig er essentielle for, hvordan jeres produkter fungerer. Og så kan man selvfølgelig altid krydre de her data med ekstern data, som måske kan være relevant. Det er noget både I som produktejer, men også jeres ekspertviden, sammensat med vores data scientists, sagtens kan finde ud af, om det giver mening at måske tage noget tredjeparts data ind. Noget af det, vi også typisk finder ud af, det er, når man kigger i en proces, så kan det godt være, at vi kan nå en eller anden form for rigtig god præcision, men så finder man ud af, hvis vi havde det her stykke data, så kunne det godt være, at det kunne blive endnu bedre. Og så får man jo også en roadmap for at se, hvordan man kan indsamle de her nye data, som så senere kunne forvandle til penge. Så hvordan ser det ud? Det er selvfølgelig meget, meget high level, men det er sådan, vi typisk arbejder med vores kunder. Det er først sætte os sammen, tage et møde, finde ud af, hvad kunne en use case være. Vi lærer lidt om jeres software, jeres services, og vi fortæller jer om vores tidligere erfaringer. Vi kan tage en data scientist med og sige, det her har vi gjort før, vi gjorde sådan og sådan, mon ikke det kan lade sig gøre at lave en model. Hvis man så ser, at det lyder som om, der er noget musik, så går vi så i gang med at installere vores kunstig intelligensmotor i jeres miljø, altså inden for jeres kinesiske mure. Det vil sige, at der er ikke noget data, der forsvinder eller skal ud i skyen, hvis I er nervøs for det. Vi kan også gøre det på vores sky, hvis ikke det er noget sensitivt data. Det finder vi ud af. Og så går vi ellers i gang med at analysere de her data og ser, om de use case hypoteser egentlig, om der egentlig er noget værdi i det. Det er noget, vi gør typisk inden for en 50-70 timer. Så det går rigtig, rigtig hurtigt. Derefter, hvis vi ser, at der er nogle gode kandidater til nogle modeller, så går vi selvfølgelig i gang sammen med jer og udvikler de her modeller.
gøre det klar til produktionssætning, finde ud af, hvad for nogle KPI'er skal vi monitorere, når vi putter det i drift, og så videre. Og så er der selvfølgelig den løbende drift og operations, og det har vi også, vores Grace software til, så der behøver I ikke at udvikle yderligere til selv at gøre det. Vi kan monitorere, vi kan integrere. Det er simpelthen utrolig let. Plus, det der jo er ved maskinlæring, og det kom jeg ikke ind på før, det er, at grunden til, at det er så godt, det er fordi, det bliver gentrænet. Det vil sige, hvis der er nogle nye tendenser i markedet, nogle nye produkter, nogle nye omstændigheder, når man så efter et eller andet interval, så begynder vi at gentræne de her modeller, og det er der selvfølgelig også et framework til. Så de her modeller, de bliver klogere og klogere, og man skal egentlig bare sørge for, at de kører i produktion, og selvfølgelig vil der være dashboards og rapportering med, så I kan følge de her modeller kørende. Strategi, det kan også godt være, at I siger, nu skal vi i gang med, nu har vi en strategi med, at vi skal være mere digitale. Hvordan gør vi så det? Det har vi også været med til at hjælpe virksomheder med, som jeres softwarevirksomheder, hvor vi i løbet af et halvt års tid faktisk har sat en motor i gang, en AI linje ind i jeres virksomhed, således at faktisk fra dag 1, der kan vi deploye den her kunstig intelligens, og så kan vi gå i gang med at lave de her use cases. Det vil sige, I skal ikke tænke på infrastruktur. Vi skal bare have et sted at deploye vores kunstig intelligens. Det kan være i jeres sky, men det kan også godt være on-prem, og hvis I vil, så kan det også godt være i vores sky. Så vi er meget, meget fleksible. Vi er fuldstændig teknologi-agnostiske. Vi er bare interesseret i, at flere begynder at bruge de her intelligenser. Her ser I forløbet. Det minder meget om det forløb for en enkelt model, men lige så snart man har den her proces på plads, så er det let at få model nummer 2, model nummer 3, model nummer 4 i produktion. Der hvor vi ser, at der mange gange bliver lavet nogle fejl, som vi ser det i virksomheder, det er, at man laver en model, og så når man skal i gang med at lave model nummer 2, så skal man i gang med at bygge noget mere infrastruktur. Og det her med at bygge infrastruktur til at lave kunstig intelligens, det er der altså ikke nogen penge i. Det er ligesom i gamle dage, hvor man byggede sine egne CRM-systemer. Det gør man ikke længere. Vi kommer med en platform, så fra dag 1 kan man fokusere på at få værdi ud af jeres data. Jeps. Det var umiddelbart, hvad jeg havde. I må endelig sige til, hvis I har nogle spørgsmål. Godt, jeg har nogle spørgsmål, der er kommet ind. Kan det udvikles data udvikles på data, der ikke er i sky? Ja, det kan det sagtens. Vi kan udvikle på al slags data. Vi skal bare have det udleveret typisk som en CSV-fil eller et eller andet extract. Vi har stor erfaring med at trække data ud fra forskellige systemer. Kan vi håndtere flere produkter og services? Ja, det kan vi sagtens. Vi er, og det fik jeg ikke sagt i starten, vi er egentlig industriagnostiske, så det er egentlig ligegyldigt, hvilken type af softwareindustri vi arbejder i. Det vi er allermest interesseret i at hjælpe jer med, det er at bruge det her data til at få kunstig intelligens ind i jeres produkter, så det kan skabe mere værdi for jeres kunder, og være en konkurrencefordel i forhold til andre, der udbyder i jeres forskellige brancher. Integrationen til software, det er noget, der er ganske let. Vi udstiller typisk et API, som I vil kunne kalde fra jeres eksisterende software, med den mængde data, vi har brug for til modellen, og så leverer vi så resultaterne. Det kan også være, at det er nok at tage information fra en database, og så lægge det over i en anden tabel eller en anden database. Det er også noget, vi har gjort mange gange. Og igen, det er noget, vi finder ud af, hvad der giver bedst mening med jeres specifikke produkt og service sammensætning.
Kan man køre live-modeller i en software? Ja, det kan man godt. Vi kan faktisk også tage, hvis det er noget, der skal køre på et edge-device, så kan vi godt tage de her modeller ud og lægge dem ind i jeres software. Så der er masser af muligheder. Vi står i hvert fald til rådighed for en snak, skulle det være interessant. Så hvis I har fået blod på tanden og har lyst til at tale lidt videre om det her, så book et møde, og så vil jeg være meget glad for at tale med jer og de yderligere muligheder, der kan være. Tusind tak for i dag.